Hej og godmorgen. Jeg har det er lidt tid siden jeg stod op, og så har jeg lige været i bad, og så har jeg taget tøj på. Og lige om lidt skal vi op og spise ovenpå. Og så bagefter skal vi hen i Peterskirken, fordi det nåede vi ikke i går. Og så efter det tror jeg bare, vi skal tilbage her i byen og shoppe. Eller sådan noget. Det vil mig og min mor i hvert fald gerne. Men ja, det var bare lige hurtigt, hvad vi skulle. Og så ses vi lige om lidt. Hej! Hej, og nu sidder vi og spiser, og vi er lige blevet færdige. Og jeg sveder lidt. Det er virkelig godt vejr. Og jeg ved ikke, hvad vi skal. Jo, vi skal hen og se Peterskirken. Og så tror jeg bare, vi skal tilbage og shoppe, som jeg sagde tidligere. Men ja, vi har lige spist. Det er ret varmt. Det er det. Og jeg ved det. Men jeg ved ikke, om vi skal op igen i dag. Det tror jeg, vi skal. Men så ses vi lige om lidt. Hej! Hej! Nu er vi kommet herop. Ja, der er ikke så meget nyt at se, men vi skal hen til Peterskirken og det der Vatikanet lige om lidt, ikke? Ikke? Jo. Godt. Det var bare lige. Og så bagefter tror jeg bare, vi skal tilbage. Jeg ved det ikke helt. Men det er bare det, vi skal i dag. Jamen, det er det der. Det er det, vi skal i dag, tror jeg. Det skal vi i dag. Det skal vi i dag. Det var... Ja. Jeg øver mig lige med at stå på hænder med far. Nå, og det var bare lige hurtigt, hvad vi skulle. Så ses vi bare senere. Hej! Hej, og nu er vi så kommet ind i Peterskirken. Og det er virkelig stort. Lige nu går vi, jeg ved ikke hvor vi går. Så prøv at se loftet, det er også mega flot. Og totalt stort. Altså, vi har været i store kirker, men den her, den er jo mega. Det er helt vildt. Jeg skulle lige finde en på det. Men det er rigtig flot. Men jeg kan lige finde, fordi vi går sådan i sådan højre side af kirken lige nu. Og vi skal ind på midten der. Så jeg filmer lige der. Så ses vi der. Hej! Hej, og nu er vi så kommet ind i, eller ikke ind, nu er vi sådan kommet forbi det der. Og prøv at se det sådan. Der. Den er mega stor, og loftet er mega flot. Ja, og så skal vi bare lidt rundt og kigge, og det er sådan helt vildt. Og loftet, det er sådan malet, sådan i hånd, hvad? Er Michelin til noget? Ja, ham der, han lige sagde. Det er ret vildt. Og ret flot. Og der er lige sådan nogle lydprøver i baggrunden. Og en masse sådan ting, der popper ud af den. Og det er bare lige hurtigt lille video fra her. Så ses vi senere. Hej! Hej, og det er lidt tid siden, jeg har vlogget, tror jeg. Hvornår også? Det var nok sidst, var nok efter Peterskirken, og efter det tog vi hjem til vores eget område. Og så har vi været shoppe lidt og sådan. Og nu ser vi på den bar, eller sted, hvor vi også var i går, for lige at få lidt, men om halvanden time, og så skal vi ind og spise. Så vi har ikke fået frokost. Jeg har spist en tiramisu-kage med jordbær. Det var virkelig god. Men ja, det er bare lige, hvad vi skal snart, og nu, hvad vi laver. Så det er bare en lille video. Så ses vi nok snart. Hej! Hej, ja. Sidst jeg vloggede, det var, da vi sad i Barnersvig. Men jeg har ikke rigtig vlogget på restauranten, fordi jeg havde ikke sådan rigtig noget strøm. Så jeg kunne ikke helt godt. Men vi spiste det samme sted, og hvis det I vil vide, så fik jeg lasagne. Og mine forældre fik et eller andet, jeg ved ikke, hvad de fik. Det er bare lige hurtigt, og så vil jeg bare lige afslutte den her vlog. Jeg ved godt, den ikke har været så lang som en af de andre, men det er fordi, der er ikke rigtig... Vi har bare været inde og se Peterskirken, fordi det var det eneste, vi manglede. Så, ja. Men jeg vil bare slutte af med at sige godnat, og vi ses i morgen i Rom vlog
dag 5. Godnat. Hej!